Jeg har rigtig meget frihed. Jeg planlægger selv mine dage, hvor jeg kører hen og hvornår. Og når jeg ikke er ude på en matrikel, så er det som regel en god podcast eller musik, mens jeg sidder i bilen. Som hegnsinspektør, der er jeg ude ved alt fra børnehaver til producentvirksomheder. Tjekker deres perimetersikring igennem. Primært deres yderperimetersikring, altså i hegn, fletvævshegn, stålgitter, belyster hegn, tjekker, at det er i orden og lever op til de krav og certificering, der nu skulle være. Det er fantastisk. Jeg kommer udenfor af naturen, får lov til at møde en masse interessante mennesker. Så jeg er glad for det. En typisk arbejdsdag, den hedder som regel, at man står op og kommer i arbejdstøjet. Så kører man ud til sin planlagte inspektioner. Der har man på forhånd lige ringet til kunden eller lavet en mødeindkaldelse og sagt, jeg kommer vi og tjekker jeres parametersikring. Nogle gange så kan det også være, at man har fået nogle hints på forhånd, at der skulle være nogle skader eller nogle ting, de lige skulle være ekstra opmærksom på. Så kommer du ud til kunden og gennemgår deres parametersikring. Og den laver man så et par stykker i løbet af dagen. Og når man så kommer hjem, så udbeder man et tilbud til dem samt et overblik. Kort, som vi sender til kunden, så de kan få et overblik over, hvor er skaderne, og hvad skal der til, for vi kan udbedre de her skader. Så det er det, jeg sidder med, når jeg kommer hjem, og det kan foregå ind på kontoret, eller det kan foregå derhjemme. Jeg bestemmer selv min hverdag. Jeg kommer rundt omkring i landet, alt fra Aalborg til Kolding, og får mødt en masse interessante mennesker derude i som regel det gode vejr. Så det er helt fantastisk.